Du lytter til podcasten om det paranormale. Tror du på spøgelser? Måske er det et spørgsmål, som du har fået før. Det ved jeg, at jeg har. Og tidligere, der kunne jeg svare helt klart ja. Nu er jeg i tvivl. Jeg vil undersøge, hvad der er op og ned i den paranormale verden, og invitere forskere, venner og medier med på rejsen. Hvad ved vi i dag? Og hvad kan vi være sikre på, at vi aldrig får at vide? Velkommen til Tror du på spøgelser? Goddag og velkommen til endnu en episode af Tror du på spøgelser? Jeg er som altid din vært, Susanne Skærbæk Pedersen, og jeg har en med i dag, som jeg har rigtig meget glædet mig til at skulle have med i programmet. Af to grunde. Den ene grund er, at det er en person, som har haft spøgelsesoplevelser, og som gerne vil dele dem med mig og med jer. Og den anden er, at det er fordi, det er min søster. Og Vanessa, kan du ikke lige præsentere dig selv? Jo. Jeg hedder Vanessa og er 29 år gammel, Sannes lillesøster, opvokset lige uden for Aarhus. Og jeg arbejder til dagligt som creative director. Jeg arbejder med mode, skyder en masse billeder og arbejder med e-commerce. Og så elsker jeg at bevæge mig. Jeg bruger rigtig meget tid på at dyrke yoga og undervise i yoga, og så elsker jeg at spille tennis og løbe, og alt hvad der har med bevægelse at gøre. Du er faktisk en ved at sige, at til dem, som blandt andet mig, der ikke bevæger sig sådan super meget, kan man altid godt få sådan et dårligt samvittighed, når man sådan ser på din aktivitetsniveau. Godt. Men jeg ved, at du har haft nogle oplevelser på Bali. Ja. Og inden vi sådan lige går helt ind i dem, og jeg vil lige sige til lytteren, jeg har ikke hørt det endnu. Det var kun fordi, at jeg fortalte dig, at jeg var ved at lave den her podcast omkring, tror du på spøgelser, eller det hele taget det paranormale. Og så var det en, du åbnede op for din oplevelse. Og det har jeg oplevet igen og igen, og der er rigtig mange, der gør, at det er først, når jeg egentlig selvfølgelig bringer det på banen, så kommer der masser af fantastiske historier min vej, og til jer, der lytter derude, endelig også send dem til mig, og så kan vi tage en snak om det herinde. Men inden vi lige går tilbage i historien, så gør vi altid det i starten af den her podcast, at man lige sådan får en indikator af, sådan fra 1 til 10, hvor du ligger henne i forhold til, hvorvidt du egentlig tror på spøgelser. Og det plejer vi at gøre med det her Ouija-board, sådan et instrument, man normalt bruger til at påkalde sig ånder. Så hvis vi nu siger, at det sådan er fra 1 til 10, hvor 10 er, at man tror rigtig meget på spøgelser, hvor ligger du så hen? Jeg tror, jeg ligger på en 9'er. En 9'er? Ja. Hvorfor siger du 9? Jeg tager lige indikatoren derhen, der hvor. Jeg har faktisk aldrig set sådan et her i virkeligheden. Har du ikke det? Må jeg lade det ligge her? Ja. 9, fordi at jeg jo har haft de oplevelser, jeg har haft, og også kender en masse andre, som har haft andre oplevelser, men også ting, som jeg i hvert fald tror på, men så ikke helt 10, fordi jeg stadigvæk tror, jeg også stiller spørgsmålstegn ved de ting, man jo så har oplevet, eller sådan, der er jo ikke noget, der sådan er bevist, eller sådan, ja, så der er noget logisk i mig, der stadigvæk er sådan, der er sandsynlighed for, at det ikke er rigtigt, men det føles meget virkeligt, i hvert fald. Og personligt har jeg aldrig selv set et spøgelse, men jeg har altid gerne ville, men jeg har altid troet på dem alligevel. Så jeg kan helt vildt godt føle dig i det der med, at man, jeg kunne i hvert fald godt tænke mig noget bevis. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at se et spøgelse, så jeg misunder jo, at du har haft nogle oplevelser, sådan direkte. Og jeg har også tidligere fortalt her i podcasten, at jeg ligger selv på sådan lidt over middel, vil jeg sige, sådan 6-7-tal og svinger sådan lidt frem og tilbage. Og jeg tror også, at jeg ligger der, fordi at jeg ikke rigtig har oplevet noget selv, og jeg kan bare mærke, at jo ældre jeg bliver, jo mere begynder jeg faktisk også at tvivle på, om det nu også er rigtigt. Ja. Så jeg har noget skepsis, men jeg er åben, som jeg også altid siger i den her podcast. Det er vigtigt, at man er åben. Så nu er jeg jo også rigtig spændt.
Jeg ved i hvert fald, at du er et meget åbent menneske. Vil du også sådan karakterisere dig selv som et spirituelt menneske? Ja, det vil jeg absolut. Jeg har også sådan en, jeg ved ikke om det er en fordom, men i hvert fald en antagelse omkring dem der dyrker yoga. Men du ved, dem som dyrker yoga, at de er mere spirituelle end de fleste, fordi der er også noget med at finde noget indre ro og sådan noget, og at man noget selvudvikling og noget sjælelig udvikling og arbejde. Er det ikke rigtigt antaget, at sådan har du det også i og med, at du er så dygtig inden for yoga, som du er? Jeg tror i hvert fald, at det er en del af det, at jeg er blevet mere åben over for ting, som jeg måske ikke har brugt tid på, eller ligesom har prioriteret førhen, at man bliver åben for en helt anden verden gennem yoga. Så der er sikkert også mange ting, som jeg gør nu, eller tænker over nu, som jeg aldrig ville have tænkt over, hvis det ikke havde været for yoga. Altså det der med, at det er meget mere en livsfilosofi, end det bare er stillinger. Ja, jeg sidder sådan og tænker nu, og jeg kan ikke huske, at vi sådan egentlig har talt om spøgelser før, men jeg har egentlig formodet, at du også altid har troet på spøgelser. Men troede du på spøgelser, før du oplevede noget også? Altså, det tror jeg egentlig altid, jeg har gjort, fordi jeg har jo, siden jeg var ret lille, begyndte jeg at se gyserfilm. Det kan godt have været min skyld. Jeg er en kæmpe gyserfan, ja. Og det var jo ikke så, altså splatter har ikke rigtig så meget været mig, men de der sådan psykologiske, helt forfærdelige nogen, det var jo noget, jeg begyndte at se rigtig, rigtig tidligt, for jeg synes, det var mega spændende. Men det var jo også noget, hvor efterfølgende kunne jeg ikke sove, og jeg kunne ikke være alene, og jeg kunne ikke se i spejle, og alle de der ting, så sådan, de der overnaturlige ting og elementer, der var i filmene, var jo noget, jeg tog med ind i virkeligheden og troede på, kunne ske, eller altså, så på den måde mener jeg, så må jeg altid have troet på det på en eller anden måde, fordi jeg troede, der godt kunne komme nogen ud af spejlet, når jeg havde set en gyserfilm. Ja. Og så er det, at du er taget til Bali. Kan du fortælle om det? Hvad skulle du på Bali først og fremmest? Første gang, jeg tog til Bali, var fordi jeg skulle tage en yogalæreruddannelse. Så jeg tog en 200 timers uddannelse på Bali i Ubud, sådan op i det lidt mere sådan jungleagtige grønne område. Og der blev jeg bare forelsket i Bali, og blev forelsket i yoga, og blev forelsket i varmen, og ja, det hele. Og kom hjem efter de der 6 uger, men så kom jeg bare hjem og solgte alting, jeg havde stående ude på et lager, og så var jeg egentlig bare klar til at rejse tilbage igen en måned efter. Jeg synes jo, det var mega tosset, men også mega modigt på samme tid. Altså bare af med det hele, og så afsted igen. Jeg tror 22 var et hårdt år, så jeg var bare klar til ny energi. Og ja, så blev det bare ved med at fortsætte med frem og tilbage fra Bali og Danmark. Så nu kan jeg jo næsten ikke trække den længere, fordi du har haft en oplevelse på Bali. Kan du ikke fortælle lidt om det? Jo, jeg har jo faktisk haft 2. Har du haft 2? Ja. Okay. Men jeg tror... Du bestemmer lige selv, hvor du starter. Hvad der giver mest mening for dig. Jeg boede på sådan et guesthouse i sådan en lille by nede på Sydøen. Jeg boede der faktisk, altså jeg boede der samlet set i sådan noget 9 måneder, så jeg kender dem, der har det rigtig godt. Så det var meget sådan, det er en familie, der har det sammen, så det føles meget sådan trygt og familiært at komme tilbage til hver gang. Men der boede jeg med nogen, som jeg så blev venner med, der boede i nogle af de andre værelser, og vi hyggede os sammen hver aften. Alle var nogen, som arbejdede remote, så vi sad om dagen med vores computer og arbejdede, og så mødtes vi om aftenen rundt om poolen og sad og hyggede os. Og der blev jeg gode venner med en af pigerne, der boede der. Hun havde været på Bali et år, da jeg mødte hende, og også super spirituel. Og hun var sammen med mig den aften, husker jeg. Vi sad inde på mit værelse og hyggede, og jeg kan huske, jeg bare sagde til hende, at jeg synes, der var noget mærkeligt over værelset, jeg havde fået, for jeg havde skiftet værelse. Jeg boede i nummer 13. Men jeg synes også, at den værelse var lidt mærkeligt, sagde jeg til hende, men så gik vi bare i seng. Og så, altså sådan, jeg tror, der går en uges tid, hvor jeg bare sover rigtig dårligt på det værelse. Altså sådan,
Jeg har ellers generelt, når jeg har været på Bali, sovet super godt. Nok fordi man er i solen hele dagen, og man er aktiv og sådan noget. Så når man kommer hjem, så er man træt og falder bare i søvn. Men den uge, der havde svært ved at falde i søvn, vågnede hele tiden, og sådan, jeg var bare utilpas. Og så efter der er gået den der lille uge, hvor jeg er ved at få nok over det, så er der en nat, hvor jeg vågner med et sæt, altså sådan, hvor mit hjerte det hamrer. Og sådan, det er så fordi, der er flere ting, der er faldet ned fra mit køleskab, som også står i rummet, sådan et lille køleskab. Der er faldet 2 flasker ned og en kop. Og sådan, der er, Altså flasker, sådan glas? en plastikflaske med vand, Okay. sådan nogle 1,5 liter, sådan nogle. Okay, nogle store tunge nogen. Ja. Okay. Og en plastikkop er faldet ned. Og der har ikke været jordskælv eller sådan noget? Det var jo så nemlig det, jeg tænkte i starten, at sådan, hvad der skete. Men jeg kunne ikke se noget. Jeg skyndte mig at google for at se, og der stod ingenting. Og så tænkte jeg bare, at det var mærkeligt. Men også fordi, jeg havde en fornemmelse af, at jeg ikke var alene i rummet. Jeg tror, klokken har været sådan noget 3 om natten der. Og så kan jeg bare ikke falde i søvn resten af natten. Jeg ligger helt vågen, og jeg har... der er 2 hunde. Altså, der er mange hunde, men der er 2, der sådan altid sover ude foran min dør. Og de vågnede også af det, og kunne stå sådan og hylede lidt ude foran min dør for at tjekke, at jeg var okay. Og jeg stod op til dem og var også sådan... kunne se på dem, at de også var bange. Og så sad jeg bare med dem ude på sådan min lille terrasse, og vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Det var midt om natten. Og så, hvad skete der så? Så tror jeg bare, det blev lyst, og jeg ikke fik sovet sådan rigtigt. Og så fortalte jeg min veninde Ruth om det om morgenen, og hun var sådan, vi tjekker lige, om der var et jordskælv. Og så var der ikke noget. Altså, hun er også super spirituel, og meget sådan, jeg tror, hvor jeg synes, det er lidt mere spændende, så er hun meget... hvad hedder det, når man sådan er bange for spøgelser? Altså sådan, man skal ikke lege med den spirituelle verden. Hun tror også på det, men hun er meget sådan, det er ikke sjovt. Ja. Ja. Jeg er nok også en af dem, der sådan synes, det er så spændende, at det er lidt af sjovt. Ja. Ikke? Altså, ja. Jeg var rædselsslagen dagen efter, da jeg så skulle gå i seng. Fordi jeg havde en fornemmelse af, at jeg ikke var alene i det rum. Hvad er det for en fornemmelse? Kan du sådan, tror du kan sætte ord på den? Jamen det er mærkeligt, fordi især når der er mørkt, så har man en eller anden fornemmelse af, at der er en anden person inde i rummet. Og sådan tænder lyset, og man kan jo godt ligesom afsøge og kigge og se, at der ikke er nogen, men jeg kan ikke forklare, at det er bare sådan en fornemmelse af, at der er nogen. At man ikke er alene. Det er ikke fordi, jeg så noget eller hørte noget. Men så ja, aftenen efter, så går jeg i seng igen, og der er jeg allerede sådan bange, fordi jeg bare har haft mange nætter nu, hvor jeg kunne sove, og nu skete der ligesom det her aften før. Og så ender det med, at jeg falder i søvn til sidst meget sent, og bliver vækket en gang til omkring samme tidspunkt natten efter. Men der har jeg ved heller ikke, hvordan jeg skal forklare det, for det er ikke en, der sådan decideret taler til mig, men det føles som om, der er nogen, der taler til mig. En kvinde, som ligesom prøver at forklare mig, at hun er blevet mishandlet, og at hun er blevet myrdet, og at der ligesom er nogen, der har været rigtig onde ved hende, og at hun ikke har det godt. Men det er ikke noget, du sådan kan høre i ord? Det er sådan, nej. Det er ikke noget, jeg hører i ord, og jeg ser hende heller ikke. Men mærker hende og det der, og det er egentlig vildt mærkeligt, fordi jeg aner ikke, altså sådan, jeg kan heller ikke fortælle dig, hvad sprog hun kommunikerede på, men jeg mærker ligesom bare, at der er en eller anden, som føler sig rigtig, rigtig dårligt behandlet, og som er blevet myrdet og slået ihjel. Som jo så hører til det område, hvor jeg er, eller sådan, det er som om, at jeg er i hendes, på hendes jord. Og så har jeg så, altså da jeg så vågner der den nat efter, så fortæller jeg Ruth om det. Og Ruth, det er veninden. Det er veninden. Ja. Så jeg fortæller hende om den her oplevelse, af sådan, nu, der er en person. Og så hun sådan, hun kigger på mig, hun tror på mig med det samme, hvor hun kan også se, at sådan, jeg er rædselsslagen. Ja. Og så på Bali, der hvor jeg bor, er der en restaurant, som er ejet af en balinesisk dame, som jeg er kommet og har spist hos. Vi begge to har spist hos rigtig mange gange, og hun er super spirituel, og hun har fortalt os mange gange om
altså at hendes forfædre bor i hendes, ligesom i hendes have eller på hendes jord, og de passer på hende, og sådan, hun arbejder også som healer, og sådan, så vi tager hen til hende sammen og fortæller om det der sker, og jeg snakker med hende og spørger sådan, hvad skal jeg gøre? Hvor hun også egentlig siger til mig, for jeg siger til hende, jeg er helt vildt bange, og jeg synes det er ubehageligt, jeg ved ikke hvad jeg skal gøre. Og så spørger hun til, hvor jeg bor henne, helt specifikt. Og jeg forklarer hende så, hvor jeg bor, og så siger hun sådan, ja. Det kender hun godt. Ja, hun kender godt området, og hun er sådan, der er mange spirits i det område, fordi der er mange, der er blevet stået ihjel der. What? Hvorfor? Folkemord, eller sådan, der har været noget, ja. Så hun siger sådan, men der hviler mange sjæle der. Og så er jeg sådan, nå. Man tager jo ligesom det op for at få ro på, men så bliver jeg jo ligesom bare endnu mere stresset over at vide, at der er jo ikke bare hende så i mit værelse, der er jo mange flere. Men så siger hun så, og det er jo også det balinesisk kultur, der er de jo meget sådan, de har de her små templer ved hver eneste hus, og de sørger jo for at ofre til deres forfædre 3 gange om dagen, så når de spiser morgenmad, så går de også ud og offrer, og det gør de ved middag, og det gør de til aften. Så hun siger også, at det jeg skal gøre er, at jeg skal tilbyde hende noget te og noget kage eller et eller andet, ligesom at sige tak for, at jeg må være i hendes sted, eller der, hvor hun hører til. Og når man sådan offrer, nu kan det kommer til at lyde lidt karikeret fra min side af, men når man så offrer noget, det er ikke fordi det forsvinder, ligesom når man giver noget til nissen. Det er sådan altså det er en offring, så det er det, at man gør det, der bliver sat pris på fra åndeverdenen, og så kan man så smide det ud og lægge noget nyt ud efterfølgende. Altså, det er ikke sådan, okay. Ja. Det forsvinder ikke. Man tænder en røgelsespind og sætter det i, og så er der oftest lidt ris, eller nogle små kiks, og nogle blomster, og sådan forskellige ting. Men det er ikke noget, der forsvinder. Altså, fuglene kommer jo og spiser risen og sådan noget. Men... Ja, jeg er med. Så jeg skulle bare lige være helt sikker, fordi jeg kunne mærke, at min skepsis, den voksede snart, man snakker om ofringer og te og sådan. Men jeg forstår godt, det er den spirituelle gerning, at man offrer noget af det, man har, og giver det, også selvom det er til ingenting. Eller, det er jo så til dem. Og man anerkender, at de er der. Ja. Og det tror jeg generelt er noget, som de meget gør på Bali, at de ligesom anerkender, at den spirituelle verden er der. Som nok også gør, at den føles meget mere vågen eller sådan til stede, end for eksempel når man er her hjemme. Men i hvert fald, hun siger, at jeg skal holde den her te-ceremoni, og så skal jeg ligesom tage hjem og sige tak for det. Og da jeg så kommer hjem, der møder vi en anden fyr, som også bor der på det guesthouse. Og inden vi er ude for at fortælle, hvad der er sket, så spørger han jo ligesom på, at vi kommer gående med nogle af de her ting, sådan hvad vi skal. Og så siger han, at han har sovet dårligt, fordi der er sket noget mærkeligt på hans værelse den aften. Og så kigger vi lige på hinanden og sådan, det var da lidt sjovt. Og så siger han så, at han har haft følelsen af, at der var en kvinde inde i hans værelse, som ligesom havde sat sig over skrevs på ham, og sådan ville have hans opmærksomhed. Skummelt. Ja, og det var han ligesom vågnet af. Og så kigger vi på hinanden og siger, det er sjovt, fordi hun har også været, eller i hvert fald der har været en på mit værelse de sidste 2 aftener. Og så ender det jo så med, at vi holder te-ceremonien først inde på mit værelse, og så holder vi den bagefter inde på hans. Dagen efter, jeg vil sige, jeg fik aldrig fornemmelsen af, at hun ikke var der. Men jeg fik en fornemmelse af, at hun ikke ville mig noget ondt. Så det var super mærkeligt. Vi havde også nogle lidt mere sådan fjollede episoder senere hen, hvor vi kørte noget musik og hørte det inde på mit værelse, hvor den blev ved med at stoppe det. Musikken blev med at stoppe sig selv. Og sådan, i første gang, så tænker man jo bare, at det er internettet eller et eller andet, som driller. Men det var som om det bare blev ved. Og så jokede mig og Ruth med, at vi kunne prøve at sætte noget balinesisk musik på, fordi måske ville hun hellere høre det. Og så satte vi det på, og så stoppede den ikke. Og det var også nogle ting, der skete efterfølgende, hvor det var jo meget sjovt, men det var heller ikke rigtigt nogen, der kunne forklare hvorfor, men det var jo mere, altså om det var tilfældigt eller ej, det ved jeg ikke, men da vi satte balinesisk musik på, så kørte det smooth. Ja.
Og har du oplevet noget lignende i Danmark, eller er det kun på Bali? Nej, jeg føler kun det er på Bali. Ja, fordi hvorfor tror du det er? Altså, jeg talte med hende, der hedder Jeje, hende, der har restauranten, om at, fordi jeg jo så efterfølgende havde en anden oplevelse, for jeg sagde til hende sådan, jeg ved ikke helt, hvad det er, jeg gør for at fremprovokere det, eller sådan, om der var noget, hvor hun sagde, at det handler mest bare om, sådan, hvor åben man er, eller sådan, og jeg tror, at den måde, jeg er på, når jeg er her, der er jeg nok ikke helt lige så åben, som jeg er, når jeg er på Bali, altså sådan spirituelt åben. Nej, for du fortæller os det der med, at netop det der med ofringerne og templer i baghaven, og det er jo meget typisk for mange andre lande, at man er meget mere åben over for det spirituelle. Og jeg har i nogle tidligere afsnit her i podcasten også talt med forskere, der netop har spurgt om, hvad danskerne tror på osv., og der er ingen tvivl om, at danskere tror mindre, end man måske gør i udlandet, eller sammenlignet med USA eksempelvis, så tror vi jo meget mindre spirituelle i Danmark, og det kan jo godt have en effekt på, hvor åben man nu også er overfor, hvis der eksempelvis falder noget ned, som du fortæller, fra køleskabet. Er det så, hvilken vej går man så i sit ræsonnement? Går man hen mod at tale med Jaje, hvad er det hun hed, hende, din spirituelle vejleder, eller går man hen til Geologisk Institut, eller hvad det nu kan være, og høre, om der har været rystelser? Altså, der er jo et eller andet der, ikke? Jo. Hvilken vej man går for at få ro. Ja. I Indonesien er, fordi de holder dem i live. Altså sådan, de er en del af deres hverdag, og altså, når man dør, så forsvinder man ikke, hvor her i Europa, der er der jo ikke nogen, som offrer der til deres forfædre, efter de er gået bort, eller sådan på samme måde holder dem i live. Men den anden oplevelse, jeg havde jeg mere fornemmelsen af, at det var decideret sådan en ond, eller sådan negativ ånd. Ej, må jeg ikke lige høre om det? Jo, det var jo faktisk, det var jo sidst jeg var afsted, så det er slet ikke så lang tid siden. Der var jeg lige flyttet ind i et nyt hus, hvor nogle af mine venner boede, sådan et 3-etagers hus, hvor der var 4 værelser. Og der havde jeg boet i noget, måske et par uger, og sådan glad for at bo der, vi hyggede os. Og så var der bare en aften, hvor jeg vågner sådan, eller jeg vågner altså ikke helt, jeg har søvnparalyse. Det har jeg haft nogle gange før i mit liv. Og til dem, der ikke ved det, søvnparalyse, det er, at man falder i søvn, men at hjernen vågner, men kroppen sover stadig. Så du føler, at du er fuldstændig vågen, men du er paralyseret, altså du er lammet, du kan ikke bevæge dig. Ja. Og så vågner jeg i den her søvnparalyse, og kan bare mærke, at der er nogen sådan ved siden af sengen. Og det har der også været de andre gange. Jeg tror, det er meget normalt, når man har søvnparalyse, at det føles som om, der er nogen i rummet. Så jeg ved ikke, jeg havde lukket øjnene, men det var en mand. Og det ved jeg heller ikke, hvordan man... De andre gange, når jeg har haft søvnparalyse, så har jeg også vidst, om det var en mand, eller en kvinde, eller et barn, eller hvad nu. Men det var en mand. En balinesisk mand. Og jeg kunne jo så ikke komme til at bevæge mig, eller noget. Jeg blev ved med sådan at loope. Det sker tit, synes jeg, med søvnparalyse, at man ligesom går lidt i panik. Så falder man i søvn igen, og så vågner jeg en gang til, og sådan stadigvæk ikke kan bevæge mig. Og han blev ved med sådan at viske sådan, let me in, samtidig med, at jeg sådan lå og havde fornemmelsen af, at der var noget, der sådan trak i mit ansigt, eller sådan, jeg ved heller ikke, hvordan jeg skal forklare den her følelse, men sådan, det var som om, der var noget, der prøvede at trække mig ud, og det er jo, jeg kan ikke forklare den følelse, men jeg lå nærmest sådan og kæmpede med at holde mig selv inde i min krop, følelse som, og han prøvede at trække mig ud. Og jeg kunne ikke bevæge mig, ligesom at få ham til at stoppe. Og så ender det bare med, at sådan, den der kamp, den bare bliver ved med, at jeg prøver at blive inde i min egen krop, og han prøver at trække mig ud, og han bliver med at prøve sådan det der overtale mig til, at sådan, han skal bare lige låne min krop kort-agtigt. Til hvad? Det er også det. Ja. Men ja, så ender det med, at han giver op og går, og så kommer jeg endelig ud af den her paralyse sådan, og får øjnene op.
Og så er jeg badet i sved, og mit hjerte det hamrer. Og det er også noget klokken 3-4 om natten. Og sådan, der er ikke nogen, der er vågen. Og med tidsforskellen herhjemme, der tror jeg også, det er enten regnet ud, at folk var på arbejde, eller så. Jeg kunne i hvert fald ikke lige sådan, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Så jeg ringede til en af mine venner på Costa Rica, som også er super spirituel, som jeg har lært at kende på Bali. Og så sagde jeg til ham, jeg har lige haft den værste oplevelse. Jeg tør ikke, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Og han var sådan, du bliver nødt til at stå op af sengen. Og jeg var sådan, det tør jeg ikke. Og så sagde han, at han har boet på Bali også i noget tid. Han sagde til mig, at jeg skulle finde det her tempel, som hører til det hus, jeg boede i, og så ligesom lave en ofring. Så sådan, jeg får lige så stille kommet ud af sengen. Jeg tør næsten ikke, og det er jo midt om natten, og det er et stort hus, og der er mørkt. Og får tændt noget røgelse inde på mit værelse, og får noget røgelse med nedenunder, ned ad trappen. Og sådan, det der hus, det er bare kæmpestort og mørkt på det tidspunkt. Jeg husker, jeg var så bange. Og får gået ned i køleskabet for at finde et eller andet sådan mad, som jeg kan bruge til den her ofring, og har den her røgelsespind i hånden, og så har telefonen også, og sådan går rundt der, og går så ud i den der have, og leder efter det der tempel. Og jeg kan godt huske, at jeg tænkte sådan, det er sjovt, for jeg har jo ikke set det. Normalt så står det meget tydeligt på de der grunde, og jeg går rundt og tænker sådan, det er sjovt, jeg har jo faktisk ikke set det. Og jeg leder sådan rundt i haven der i mørket. Vi har en lille kat i det der hus, som sådan, der render efter mig, også helt forvirret over, hvad jeg laver vågen om natten, og går sådan lidt og bider mig i anklerne. Og så lige så går det op for mig sådan, der er ikke noget. Der er ikke noget tempel. Og så skriver jeg det til ham, sådan, der er ikke noget. Og så er han sådan, hvad mener du med, at der ikke er noget? Og så siger han, der er ikke noget ofringstempel her ved det her hus. Og så skrev han bare, then you're fucked. Og så var han sådan, jamen, så må du bare holde ud til i morgen tidlig. Og så, der sov jeg ikke den nat heller. Der sad jeg også bare med lyset tændt og sad med den der kat og bare rædselsslagen. Og så tog jeg på arbejde dagen efter. Kom hjem fra arbejde rigtig, rigtig træt. Og så sidder en af drengenes kærester hjemme i køkkenet. Og det er første gang, jeg møder hende, og så hilser jeg på hende og siger, nå, jeg er lige flyttet ind, og så videre. Men så spørger hun mig, ved du godt, hvad der skete med Rachel? Og så siger jeg, nej, det gør jeg ikke. Så siger hun så, hun havde jo et spøgelse, hun ikke kunne komme af med. Det var derfor, de flyttede ud af huset her. Og så sagde jeg, hvad? Og så sagde hun, ja, der var en mand med en machete, som stod for enden af hendes seng hver aften. Ej, er det din mand? Altså, det løb koldt ned i ryggen på mig der. For så kigger jeg på hende, Anastasia hedder hun, og så siger jeg, det er sjovt, du siger det her nu, fordi jeg havde en inde på mit værelse i går. Og så siger hun, nå ja. Og så siger hun, om det er også det her område, vi bor i. Og så kan jeg bare mærke, at sådan, jeg får ondt i maven. Jamen, altså tror du selv, du har nogle synske eller klaverjante evner? Altså det var det, hende der Jeje sagde til mig. Da jeg kom og sagde, at jeg var bange, så var hun sådan, hvad er du bange for? Det er jo en gave. Hvor jeg var sådan, det føles ikke som en gave, sagde jeg til hende, fordi jeg er bange. Og så sagde hun, at det var jo bare fordi, jeg ikke ligesom vidste nok, at hun synes absolut, det var noget, jeg skulle dykke mere ind i, fordi for hende var det jo en stor ting at kunne og have de muligheder, eller kunne være åben over for sådan nogle ting. Men der er også det der med søvnparalysen, fordi kommer du ikke til at sammenblande æbler og bananer, som man siger, pæreæbler, hvad nu, når søvnparalyse bliver forstået som spøgelser. Kan du følge mig? Ja. Altså er du ikke i tvivl om, var det din hjerne, der spillede dig et pus, og du måske alligevel ikke var 100% vågen, eller var der tale om et spøgelse, mens du var i en paralyse? Eller, jeg i hvert fald selv, når jeg prøvede den enkelt gang i mit liv, og netop have søvnparalyse, og det er den eneste gang, hvor jeg var 100% sikker på, at jeg havde oplevet et spøgelse. Ja. Indtil jeg fandt ud af, at der var noget, der hed søvnparalyse.
Hvad tror du selv? Var det et spøgelse, eller er det søvnparalyse? Jeg tror, at fordi jeg dagen efter møder hende der, og hun med det samme begynder at tale om spøgelser, og fortæller mig, at den tidligere lejer har haft en mand stående for enden af sin... Altså, der tror jeg, det bekræfter over for mig, at det ikke bare var søvnparalyse, fordi der... Altså, det samme med den anden historie, hvor jeg jo ligesom også gik og havde det lidt mærkeligt over, og gik og tjekkede, var der et jordskælv, eller var der et eller andet, men sådan, når man så har en anden person, nogle værelser længere nede, som også har haft altså, så bliver man lidt mere sådan, om det ikke bare oppe i mit hoved. Også fordi jeg jo tit, eller i hvert fald i de situationer, ikke selv har delt ud af det, før nogle andre har sagt noget, så det er jo ikke, jeg har haft følelsen af, at det ikke er mig, der har påvirket nogen til at sige et eller andet. Og det gør det kun mere uhyggeligt, synes jeg, at der ligesom er et eller andet, der bekræfter det, eller at der er andre, der oplever noget lignende. Nogle gange så søger de også bare et lys, eller søger efter nogen, som er åbne, og at man kan komme til at invitere nogen ind, uden at ville det. Ja, lige præcis. Det er også det, der er min pointe med, at du er åben. Ja. Så også en opfordring til andre om at være åben, hvis man har lyst til at møde et spøgelse. Jeg vil i hvert fald gerne være super åben. Ja. Men tusind tak, fordi du delte din historie. Du ser helt skuffet. Du må gerne komme tilbage og tale mere, for jeg har hørt, jeg tænkte, det var noget, jeg havde glemt, men det tror jeg ikke, der er. Der er mere i posen, kan jeg næsten høre. Og har du, lytter derude, en historie, du gerne vil dele, så kan du altid kontakte mig. Vi har en Facebook-gruppe, som hedder Tror du på Spøgelser Podcast, og en Instagram-profil af samme navn. Så skriv til mig, så tager vi en snak omkring det. Men tusind tak, fordi du var med. Skal du til Bali igen? Ja, forhåbentlig til oktober. Skal du til Bali, som vi plejer at sige? Nå, men god tur, og det kan være, du har nogle gode historier med hjem derfra. Jeg håber det ikke. Du har lyttet til Tror du på spøgelser med Susanne Skærbæk Pedersen.